Hvad sker der for dig? Jeg hedder Rina Ronja Kai, og jeg er 24 år gammel. Jeg er født og opvokset her på Nørrebro. Jeg har gået i børnehave og vuggestue og i skole herinde også. Og faktisk også i gymnasiet herinde. Så jeg tror, jeg har en meget stor del af mit liv herinde på Nørrebro. For mig er Sankt Hans Torv meget sådan hjertet af Nørrebro. Det er sådan, når man kommer tilbage til Nørrebro, så er det sådan her, der kan jeg virkelig mærke, at jeg er på Nørrebro igen. Det ligner en kriger, det spiller politi. Det er dødelig gift i min urt, det tæer. Det er noget, de kan lide i det danske parti. Helt fucked på sne. Wow, sagde jeg det? Og så er der jo selvfølgelig også historien omkring EU-afstemningen i 93, som faktisk er første gang, jeg kan huske, at ordet EU blev nævnt, sådan, som jeg kan huske. Så derfor så forbinder jeg det også lidt med EU og EU-modstanden. Selvom det selvfølgelig var sådan en meget tragisk oplevelse med, at politiet fik skudt nogen, og det var meget voldsomme ting, der skete her på Sankt Hans Torv. Så kan jeg stadig huske det, som jeg gik over Sankt Hans Torv dagen efter sammen med min far, og var sådan lidt, hvad er det der EU egentlig for noget, og hvad er det egentlig, der er sket? Det er første gang, jeg har tænkt over sådan politisk på den måde. Et skjult talent. Jamen, det ved jeg ikke, så har jeg ikke opdaget det endnu. Men det er der vel nogle andre, der skal fortælle mig.